Optager den? Optager den. Ja, det gør den. Okay. Vi vil godt bare lige sige, var I klar over, at avocadoer vokser på træer? Det er fucking vildt. Ej, prøv lige at se her. Og i øvrigt, hvor er Niklas med sine lange arme, når man skal bruge ham? Prøv at se. Kan I... måske kan man ikke se det. Nej, prøv at gå ned i knæ. Lige dernede, der er en avocado, der bare lige så stor som min hånd. Lige... er den zoomet ind? Hvorfor den? Det skal den da ikke være. Nej, den er ikke zoomet ind. Hvor er den henne, Ditte? Lige dernede. Der, kan I se den? Og lige i midten af billedet nu. Lige til højre for det meget grønne blad. Det er altså helt vildt. Og PS. Kan jeg vide, om det var her, de optog King Kong? Altså, og har I øvrigt set, hvor høje de træer er? Det er jo for vildt. Og der er flere avocadoer. Måske kan vi nå en. Ej, vi skal nå en avocado. Ja. Ej, min arm er slet ikke lang nok, men der er en lige der. Men vi tør ikke rigtigt. Der er sådan et galænder her, ikke? Prøv at se her. Hvorfor er den zoomet ind? Det er den måske heller ikke. Nå. Ja. Men det er i hvert fald det er meget ustabilt. Det er Ditte, der rykker i det, så det så er vi ikke rigtig sådan læner. Herhen, Ditte! For unge til at dø. Ditte! Ej, kunne det være sandt? Der er en lige der. Hvor er avocadoer? Jeg vil have en avocado. Jeg kan ikke finde den. Nå, vi siger farvel for nu. Ja. Hej hej.